Det slutter af med en sejr over Tokyo og kryds mod Galatasaray. En generel afrunding her på dagen først og fremmest. Ja, vi er meget tilfredse. Det, der er vigtigt for os, det var, at vi kunne holde drengene oppe, og det energiniveau, som vi gerne vil, når vi er OB-spillere. Altså, den der store aggressivitet og sørge for at få dem til at gøre det, både med og uden bold. Og det gjorde vi. Jeg synes, vi spillede en sindssygt god kamp mod Tokyo. En meget intens kamp mod Galatasaray, hvor der er fans, der har romerlys med osv., så det blev en fantastisk stemning. Også fordi Galatasaray skulle vinde kampen, og vi kunne tåle lidt kryds i forhold til at vinde den pulje, vi nu var i. Så det synes jeg, at vi har fået det ud af det, vi skulle. Altså dagen, hvor det var, at vi har god aggressivitet. Inden vi tog afsted, der nævnte du, at vi tog ned for at få drengene udfordret på højt niveau, så de kunne udvikle sig. Er det lykkedes? Det må man sige. Der er nogen, der virkelig har fået noget hår på brystkassen, det er helt sikkert. Og fået nogle gode erfaringer, både at de er mindre gode, men også at de er rigtig gode. Altså blevet bekræftet i, at vi har spillere, der kan være med på det her niveau. Og spillere, som også en gang imellem lige skal presses lidt ekstra, både i forhold til det mentale og i forhold til det fysiske. At man egentlig godt kan mere, end man egentlig går og tror. Og det skal man i de kampe, ellers kan vi ikke være med. Og det er vi selvfølgelig sindssygt glade for, at vi har kunne stå imod mod selv de bedste hold i Frankrig og Italien. Og så rent resultatmæssigt, det samlede. Hvordan ser du på det, og hvor langt føler du egentlig, vi var fra at komme med i de helt sjove kampe? Man kan sige, at det har været sindssygt tæt. Vi har jo ikke tabt særlig meget i de kampe, vi har tabt. Det har været meget tæt, og man kan sige, at vi skulle have brugt 3 point mere. Og det var vi meget tæt på imod Marseille, hvor vi har en friløber, hvor vi egentlig har mulighed for at vinde den kamp. Og vi har også mulighed for at få udgjort Monarne, som vi så tager 2-0, hvor vi igen har en stor chance. Så det er ikke fordi, at vi ikke kan skabe chancer mod de gode hold. Vi manglede bare lige kynismen op i den ende, fordi vi har ikke lukket særlig mange mål ind. Vi kan ikke forvente at lukke færre mål ind, end vi har gjort. Fordi at i forhold til den generelle fysiske forskel, der nu er på modstanderen. Og så en 17. plads. Tilfreds? Vi er aldrig tilfreds med en 17. plads. Hvis man kigger på de hold, der også slutter under os. Største klub i Tyrkiet og så videre, jamen så er vi selvfølgelig ikke tilfredse, men vi er glade for, at vi trods alt vandt den pulje, vi kom i efter skuffelsen ved Juventus. At vi stadig kunne præstere og få løftet hold, det synes jeg er en stor indsats.